Jeg har sat mig for at lave Danmarks mest aktuelle ungdomsserie, og jeg har brug for dig, fordi det er de unge i Danmark, som der skal skrive hele serien. Men skulle jeg fortælle folk, hvem som der er med allerede i afsnittene, eller min ven Jesper og jeg, som også er fotograf på projektet, har brugt den sidste uge på at mobilisere hele vores netværk. Måden vi har gjort det på, det er, at vi har udviklet et produktionskoncept, som passer lige præcis efter sundhedsmyndighedernes retningslinjer. Det vi så gør, det er, at vi optager to afsnit om ugen, og så udgiver vi begge afsnit allerede en uge efter. Det kan måske være meget fedt at sige, at man for eksempel har Alex Høgh med, Thor Farlow, Roberta Reichardt, Marie Boda, Andreas Jessen, Viggo Dahl, Stefania Bozzalivo. Det tager også lang tid, selvfølgelig, det er et minut. Når afsnittene udkommer, kan man downloade udstyrslister, manuser, musik og grafik. Og det kan man, fordi så kan man faktisk selv lave sin afsnit derhjemme, hvis man får lyst. Til jer, der synes, det her blev lidt rodet, i morgen præsenterer jeg min nye serie, Centrum. Den er optaget under coronakrisen, og I skal hjælpe mig med at skrive den.